På ganske få minutter har hun dannet et indtryk af dig. Sympatisk, interessant, eller måske arrogant, dumt fjolle. Det første indtryk, vi får af et andet menneske, bliver ofte siddende hos os i årevis. Og hvis vi skal samarbejde eller gøre forretninger, ja, i alle situationer, hvor vi skal overbevise nogen om noget, der spiller deres opfattelse af os en afgørende rolle. Så, hvordan får du andre til at synes om dig på bare 3 minutter? Det første, du skal tænke på, det er håndtryk, øjenkontakt og lidt husketeknik. I det gode håndtryk, der mødes vores håndflader, og vi giver et varmt, fast håndtryk. Pas på med den der døde fisk, hvor du kun får rakt dine fingerspidser frem. Øjenkontakten. Kig på det menneske, der står foran dig. Tur at holde øjenkontakten. Og så lidt husketeknik. Husk vedkommendes navn. Det glemmer vi ofte, når vi hører det første gang. Men hvis du kan sige, og Christina, hvad synes du så om den sag en halv time senere, så får du rigtig mange point. Og til sidst, så vil jeg sige nysgerrige opfølgende spørgsmål. Hvis jeg fortæller, at jeg for nylig har været i Berlin, så bliv hos mig og stil nysgerrige spørgsmål i Berlin. Og hvad synes du så var det allerbedste ved Berlin? Frem for at begynde at tale om dig selv. Ja, jeg har også været i Berlin en 3-4 gange. Jeg tror, det var i sommer, jeg var der sidste gang. Det er en fremragende by. Nej, bliv hos mig og stil nysgerrige opfølgende spørgsmål. Hvordan ved du så, om du er lykkes med at gøre et godt indtryk? Hvis en anden person bliver stående hos dig og har lyst til at tale videre med dig, så ved du, at du er godt i gang med at efterlade et rigtig positivt indtryk af dig selv.